Det er så random mode. Og Søren speaking. Forestiller vi os lige en, der går ind foran den. Nej, Søren, jeg er ikke kommet. Så bliver man opdaget. Så bliver jeg lige stillet lidt Oj, og så begynder man at lytte efter folk, hvor de er henne. Så for eksempel, hvis jeg står herovre og snakker, så virker det ikke. Jeg går en single personal mode der. Det kan godt være, at vi lige skal have den der kop på, så... Hvad? Hallo. Jamen, den er i gang. Ja, Jeg synes, når du går hen og snakker der til siden, så... Se. Hvad? Ah! det fik jeg lige sådan ud af det. Jeg vil gerne have den video. Men jeg tror at stadigvæk, den er i lytte-ting. Den er i follow nu. Nej. Jo, den er så, men det er fordi, den ikke lyser ind nok ind i. Nu prøv at se på, at vi lige spreder vores hænder lidt. Så. Vi skal i hvert fald have de der elastikker på, det der klip, det er til at blive sindssygt af. Må vi have den lige her? Jeg er i min jakke. Lad os bare... Ja. Så prøv at gå ind for en... Vi skal så lige lave en holder til den der ind for en agtig. Så gå ind, du gør det. Det er så også nice. Lige tage vores lygte her. Hvor er skygge? Plads. Hallo. Hallo. Her. Nej.